Hej venner, og velkommen til vlogmas dag 16, som i dag bliver en morgenvlog. Kaffe. Det er fint. Kaffe. Hvad fanden er det? Det er sønderjysk. Kaffe. Kaffe. Jeg må få øje på, at du har noget kaffe. Nå, de siger også. Skal vi have noget kaffe? Det er bare. Okay, jeg klarer sig ordentligt. Ja. Skal du have fløde din kaffe? Fløde kaffe. Fløde kaffe. Okay. Og brønder. Og hvad? Brønder. Brønder? Brøndsviger. Kom, nu tager jeg dig med. Det er dig, tak, fordi du tror, jeg har én til jer. Hej, bro. Nå, hvad smager så god vej. Hvorfor ligner det her læbestift på? Fordi du er bare sådan... Ej, det er lidt tændt. Fuck, jeg havde træt ud. Det er problemer. Tak. Hvor er vi body in house? Okay. De avocadoer, de er fucked up, mand. Våd, altså. Jeg ved ikke, hvordan avocado normalt skal tænke sig. Det skal bare være smushy, det her. Det er totalt vådt. Nej, men det er jo det. Hvad fanden gør jeg? Hvad skal vi spise, Axel? Vi skal drikke kaffe. Jeg ved, Axel hellere vil have min sandwich. Axel, sig lige nu, hvad du helst vil. Du vil hellere have hendes sandwich, fordi så... Bliver... Nej, man kan sgu gøre både at drikke kaffe og sandwich. Hvorfor er det enten eller? Hvad fanden? Mendelssohns haltbar bis ende siger Deckelrand. Det er tysk. Come on. Den er åben, ikke? Men vi har jo nye pesto. Hvorfor åbner vi ikke en af dem? Vi kan lave en sander, vi kan lave noget pesto. En hvad? Sander? En sander. Sander? En sandwich. En sandwich. Er der klumper i din pålæg, eller hvad? Jeg har købt et eller andet nyt med noget paprika. Paprika? Du kan være... Altså, hvad er det, du laver? Hvad leder du efter? Jeg prøver at lave... Jeg finder ud af, hvad vi kan lave. Men jeg tænker også, at jeg er bedst til at lave kaffe, og du er bedst til at lave mad. Så hvis jeg nu bare koncentrerer mig om kaffe, så kan du koncentrere dig om mad. Hvad siger du til, at jeg varmer den her gulerodsbolle til mig? Og så finder du bare på et eller andet. Jo. Er det ikke, ved du hvad? Hun er så gæstfri. Jo. Gæstfri? Han er fandme ikke gæst herhjemme. Han er her mere, end jeg er. Ja. Yeah. Det er sgu ikke. Ej, gør det ondt på dig? Nej. Hvad den laver du nu? You are disgusting people, and I don't like you. Lisa? Okay, I like Axel. Ej, du! Du er så gild af hans egen kaffe. Nej! Jeg skal ikke have kaffe. Jeg har aldrig set så flot et æg i mit liv. Nej, men nu siger Axel, at det bliver ødelagt. Tror du, du er bedre til det? Jeg tror. Jo! Prøv at høre her, der er ingen, der kan. Hvordan kan jeg? Der er ingen, der ved det. Alle spørger. Alle ved det. Ingen ved det. Den er vi i problemer. Der er ikke nogen skeer. Altså, skal jeg vaske en ske op? Eller, ja, absolut. Er det der, vi er? Tak, Axel. Okay, det her, det er en mad med pesto. Avocado. Kyllingpålæg med paprika. Paprika? And some egg. And lastly... spinach. Okay, spinach is ready. We have some spinach and it's already washed. I don't know if I should put this out or cut it off. Spinach is done. Wait for it. Lastly, the only thing we need is the bread. Wow. Wow. And then we just cut it. Oh no! Oh no! Look! Oh no. Hallo Axel, hvis du ikke vasker den ske op snart, ikke? Så jamen, jeg kan ikke komme til, fordi hun er i gang med at lege masterchef fra hele dag. Du skal bare råbe af hende. Mange Italien. Fokus! Fokus! Det kan den ikke. Nå, den er rigtig god. Hvorfor er det, at jeg ligner et æren? Jamen, det ved jeg ikke. Men det er hver gang. Hvad spiser Palma? Palma spiser noget. Hun spiser spinat. Det er godt for sig. Fuck, langt stille ud af munden. Vil du have kongestol? Please. Ej, så ruller den også ud på den anden side. Nå, vis den lige. Det ser jo mega nasty ud.
Det er det her. Det er noget meget bedre. Skål. Er den god? Ja. Godt, vi sidder med coronasikret afstand. Så kan vi råbe lidt til den. Hvad er der med dig? Kom nu. Vil du spille lidt for mig? Måske. Jeg vil i hvert fald putte noget makeup på nu, så jeg ikke ser sådan her ud. Hvor var det jeg kom fra? Hvor er jeg på vej hen? What do you mean? Hvor er mig tilbage? Prøv at se lige med at have læbestift på. Prøv at se vores læber i forhold til hinanden, og du har også. Du har virkelig pigmenteret læber, faktisk. Ej, hvor er det mærkeligt. Stop med at snakke. Du vil ikke sige stop med. Hvad? Stop. Hold nu op med at grine. Jeg vil ikke grine, hvis du ikke grine. Det passer ikke. Og så skal du lige. Er du tilfreds? Ja. Ej, det er slet ikke noget. Sjæk. Hallo, Axel, spil musik for mig nu. Wow. Ej, min fødder kommer meget med i din video. Ja. Lærke lægger make-up. Men hun er allerede flot. Hvad er battle rapper. Ej, har han noget tænderne? Ja. Det er bare et look. Det er min lykke, Birgis. Det sagde min mor. Det er en X-factor. Hvad? Havde du noget til dig inden X-Factor? Ja, og så sagde hun, skal vi ikke lade den sidde? Det er din lykke, Birgit. Jamen det. Ja. Ej, hvor hun tog. Hun er allerede flot. Så hun behøver ikke at bruge det der. It's that song. Jesus Christ, you need new strings, mate. Nej! Covering over braids with new tattoos. It's all about smoke trees. Yeah. Kan vi godt blive plads? Det er det min dårlige side. Okay, så front, lige på er din dårlige. Ja, nu kommer jeg til at se verdens første ved at krydse i munden. Smart. Skal jeg lave heimlæg? Jeg fik den ikke af i halsen, jeg så hele mit liv placeret. Tak fordi I smadrede. Skuddet til sådan nogle her, de smager fucking lækkert. Nej, det må jeg ikke sige. Det er særlig lækkert. Det var hyggeligt, at I gad at være med. Ja, også til dig. Det var hyggeligt, at du gad at være med. Nej, det går ikke det her. Vi skal ikke begge to dø nu. Det er meget voldsomt video det her, hvis vi begge to pakkede sig af. Ja. Stiger ind i kameraet. Du skal ikke få dem til at falde for dig. Du skal ikke flytte med dem alle sammen. Ej, nu er du sådan, nu skal vi være hurtigt. Okay. Tak fordi I så med. Det var mega hyggeligt, at I ville være med til en morgen sammen med Lærke og Melissa og mig og Palma. Og jeg elsker, at du husker Palma. Jeg er selv den vigtigste i hele den der bolig. Hvad sagde du? Den eneste grund til, at jeg er her. Hej. Har du været, at du fuckede lige helt op? Nu skal du sove på altanen, ja. Det skal med, det der.